Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver dag kl. 8 og genudsender 14.30, og så sender vi også på andre tidspunkter i løbet af dagen og ugen. Men I ser vores indsider på vores hjemmeside www.tvvestjylland.dk. I Sorø har man oprettet noget, der hedder Shop Sorø, og der er fantastisk opbakning fra virksomhederne og faktisk også fra små kunstnere. Og der, hvor man kan hente og indlevere pakker, det er hos Svigov, som er Bo og Idé i Sorø. Tina, Shop Sorø, hvad går det ud på? Jamen, Shop Sorø er jo en handelsportal, så borgere kan gå ind og bestille varer, enten til levering derhjemme, eller også de kan hente det herinde hos mig. Og det er de medlemmer, der nu engang gerne vil være med i Shop Sorø. Så det er jo en internetbutik egentlig. Hvorfor er I med i Shop Sorø? Jamen, jeg er med, fordi at det er for det første et spejl udadtil for min butik, og et godt initiativ. Så vi må se, hvor det bærer hen. Og når nu man har været inde og bestille pakker, varer på nettet, så kommer firmaet ned og sætter dem hos jer, med mindre det er nogen, der bor uden for kommunen, så bliver det sendt, og det sørger firmaet selv for. Men hvordan foregår det, når kunderne kommer ned og skal hente en pakke hos dig? Jamen, så kommer det ind hos mig og siger, at de skal hente en pakke, som de har bestilt over Shop Sorø. Og den har vi så hernede ved postafdelingen, hvor vi så går ud og finder navnen på kunden og ordernummeret på pakken. Og tjekker overens med, at det stemmer med de oplysninger, kunden kommer med. Og kunden skal selvfølgelig skrive under, at vi skal se legitimation, så vi ikke får udleveret noget forkert. Og det skal være med billede? Ja. Ja, gerne kørekort i hvert fald. Ja. Har I varer på, I skifter ud på Shop Sorøs hjemmeside, så I hele tiden har nogle aktiviteter på hjemmesiden? Det har jeg ikke valgt. Jeg er jo en del af en kæde, det vil sige Bog og Idés kæde, hvor vi har i forvejen en kæmpe nethandel. Og jeg synes, jeg vil lave mit link til den nethandel, fordi der betaler vi i forvejen mange penge til, og der sker løbende udskiftning af varer der. Så folk klikker ind på min side, ser hvad jeg står for, og kan klikke videre og handle på Bog og Idés hjemmeside. Og fordelen ved at være med i en kæde, det er, at der bliver lavet en masse aktiviteter, som I ikke selv har kræfter til og tid til og overskud til at lave. Nemlig, det er nemlig rigtigt, fordi et er jo det at være med på sådan en side, det er jo også tidskrævende, og der skal jo ske nye ting hele tiden, og nye varer kommer til, og det må jeg bare sige, det har jeg ikke tid til. Så derfor har jeg kæden, jeg støtter mig op af. I øjeblikket kører der en konkurrence, stem og vind, med 8 forfattere. Hvad går det ud på? Jamen, det går ud på, at du stemmer på din yndlingsforfatter, og så kommer der en pris, så du kan være med til at vinde x antal kroner, som du kan se på kortet der. Og det er jo noget, Bog og Idé står for. Og det kræver vel, at man har læst de forskellige forfattere? Jo, mange gange så er der måske en eller to, man kan kende på sådan et kort, og så er det jo selvfølgelig dem, man stemmer på. Hvis det er nogen, man ikke kender, jamen, så er det jo klart, så er det jo ikke der, man sætter sit kryds. Men det er endnu en fordel ved at være med i en kæde. Ja, det er det, og vi er jo stærke også. Eller hele Danmark, der står vi jo sammen om at bytte varer. Om det er købt i Nordjylland, eller det er købt på Bornholm, jamen, så tager vi jo de varer retur, hvis kunden kommer og ønsker at bytte det hos mig. Og gavekort, fælles gavekort har vi jo også, og markedsføring. Så det er det, der er rigtig godt ved at være med i en kæde.